Esip, ja, jeg kan lige være, fordi det er en lille smule regnvejr. Men jeg prøver alligevel at lave en video med mit almindelige kamera, ikke med en telefon. Med et almindeligt kamera, så håber jeg, at min kamera kan holde vand, eller holde okay vandtæt. Sidst var det, der var den 12. december. Lige hvor MQ'erne fra DSB side blev afleveret til Arriva og Midtjyske Jernbane, hvor de fik 4 stykker, og Arriva fik resten. Ja. Men før MQ'erne og ja, før det hoved var noget dieselstraf, som MX-1035 så dårligt der, så var det jo sådan noget ved renoveringsmaskine her, eller rettere dampmaskiner. Den står oven, det skal også se, om jeg kan se, hvad der er for en, der står herinde. Det er ikke en VLC'er nummer 5, kan jeg se, så vidt det står. Var det noget at dyde? Nå. Og så står der som sagt DSB's gamle MX-1035, som er slået tæt på hovedvejen derude, eller landevejen, så er vi ikke beregnet. Men nu står den her. Og der holder en gammel postbil. Gammel vores vogn nummer 719-020. Jeg kan ikke lige nummer den på den, men den holder også en MH302. Jeg kan altså godt lade indenfor. Men på grund af covid, så er det lukket ned de forskellige steder. Både nogle musikker og museum og sådan der. Og den står der. Den er sgu lidt faldet færdig, er den ikke det? Og så har de en tysker her, og så har de en lille rensemaskine, en godsvogn og en DSB 121. Jeg kan ikke se, hvad der er for en 121, der står. Og så er der også en MC'er. Jeg kan stadig ikke hende til forskel på MH og MC'er, når jeg ser dem. Jeg er nødt til at se bogstaverne. Og så kan jeg se, der er et revetog på en, der holder allerede to på spor, og der holder en hvid MQ'er. Og der holder et DSB-tog, som skal køre her om lidt, kan jeg regne ud. Så skal det være langt her, hvad klokken. Ja, den skal købe noget tid. Ja, den skal. Det kører sådan cirka 4 gange i timen. En klokken 12. Og så kører det igen klokken 14. Eller klokken 14. Og så kører det ind igen klokken 16. Jeg kan ikke i køreplanen. Jeg tager ikke løbet den herinde, fordi jeg tager bare det nærmeste tog. Hvis jeg skal med toget. Husk at bestille lastbillet. Husk at vide, hvad jeg skal. Og ja. Men her så har vi en godsvogn her. Og en sovevogn. Og den IC3, der holder, det er 6028, den holder. Så hvis I lige kender det, så kunne I lige gå ind til over. Der 6028 har været ved Struer. Som sagt, er jeg godt indenfor. Men på grund af det her covid, så må jeg, kan vi jo ikke have museum lukket. Og jeg tror også, at rammer til at det tidspunkt, hvor museum har lukket, for det er kun åben 2-3 gange om ugen. Og så lukker de inden kl. 12. What the fuck? Men okay. Så det er en lille smule øv. Og der er overvågning på, så de kan se, at jeg går udenfor. Og ikke indenfor. Så det kunne være lidt interessant at se, hvad der er på den morgen. Men nej, glem det. Så kommer den MQ på Tisted. Hvad? Men som sagt, det er godt indenfor at se, hvad der holder dagen. Men det kan jeg selvfølgelig ikke, på grund af covid har... Eller de... Ja, de der virus, der er i omløb på det seneste. Har det simpelthen lukket verden ned. Så i hvert fald Danmark lukket ned. Så og de har jo også kun åbent 2-3 gange om dag eller om ugen. Ikke om dag, men om ugen. Okay, det er lidt noget. Hvad skal jeg sige det? Noget røv. Men sidste bil var derinde. Det var med AM11-20 kørt fra Odense til Struer og så videre til HB og tilbage igen. Så lige inden vi skulle videre fra Struer mod Herning igen, så kunne jeg lige nå i et... Så skulle vi lige nå et smuk i dagen. Men der regner lidt, så jeg vil sige, at jeg glæder mig til, at herinde det åbner igen. Fordi jeg ved, så vidt jeg ved, så står der en front af en MR. Er det 40 eller 46, der står den ind, som du husker? Jeg kommer til at savne synet af det gode gamle tårn derude. For det bliver jo svært at lukke ned her i... Slutningen af måned her. Eller er det i løbet af... For det blev lukket svært ned her i januar, februar måned. Og den her video er optaget i januar, februar måned. Kæft, den regner, gør den ikke? Eller er det bare med side? Lidt til der om det vand. Så... Jeg ved ikke, det bare står sådan her. Men jeg skulle have en video på min YouTube-channel, og det her det er jo bare lige en perfekt video. I regnvejr. Eller sådan lidt det regn. Jeg glæder mig lidt til, at det er forår og sommer. Det bliver lidt gode piger at kigge på, når vi skal gennemgå gaden. Rolig nu. Så får man god mulighed for at se
de flotte togmaterialer i fin solskinsvejr. Men lige med slutte helt, så prøv lige at se, om jeg kommer ind til det andet sted, nemlig ned til Struer Jernbaneklub. Gammel Struer Jernbaneklub. Der holder der to vogne nede. Og måske ikke nogen af jer lige så den video fra den 12. 13. december af. Nu skal jeg lige vise jer, hvad jeg mener. Nu er det gået en tid, siden jeg var nede ved Struer Jernbanemuseum, og nu er jeg oppe ved Struer Jernbaneklub. Gammel område. Og her for, står jeg foran BG, og er det så BA, eller hvad den anden derovre. Den er lige meget den Danmarks Jernbanemuseum har. Den der ligner meget den store eller MY-L67 har. Og hvad er det her i hånden? En nøgle. Den har jeg købt enten på Blåvis Gul Rats Facebook. Og den der, den står åben. Og det er lidt trist. Så jeg har været hjemme i gemmerne. Og se, om jeg havde en. Så jeg var hjemme i gemmerne. Og se, om jeg havde den her nøgle. Den havde jeg heldigvis. Den nej, der hun lås i. Så har jeg fandt taget nøglen med. Jeg kan skubbe døren i, kan jeg det? Kan jeg det? Det kan ikke engang skubbes i. Men hop ind i den. Nixon Bixen. Altså, jeg skal lidt derinde. Altså, det er ulovligt. Jeg skal prøve at tænke roderen, det er altså meget. Og vi sikker derinde, og så bliver testet, og det er så fordi min afmærkning på, at så kan det være, at det giver mig skyld til det, men det ikke er meget, der smadrer den. Men den vogner, ja, der kommer lige en revier. Den er selvfølgeligvis ikke graffiti. Men det koster 20.000 kroner. Og det koster den også, og hvis du er med dem, så vil have de to, så koster de 40.000 kroner i alt. 40.000! Wow! Men nu er det smart, at min kamera det er flipskærm. Sådan er I, så jeg kan lige dreje rundt. Og så kan jeg hæve jer lige stille op. Og så kan jeg vise jer, hvordan det eventuelt ser ud ind i den her vogn her. Bare lige så I kan få en fornemmelse. Og så kan jeg også se den rids der. Så hvis I spørger mig, så tager vognen her godt nok til en kærlig hånd. Det kommer godt nok til at tage noget tid. Der er nogle stærke flittige folk og flittige hænder. Og så tror jeg i hvert fald, den kommer til, eller kan komme til at se fint ud igen. Men det ved jeg ikke, om det kan. Man kan få fat i de roer mere. Ellers kan man spørge, ja, Danmarks Jernbanemuseum eller MY-L67, om de har nogle roer, man kunne købe, hvis man købte den her vogn her. Det vil bare komme til at koste kassen. Det ved jeg sgu. Men problemet var, hvis jeg for eksempel købte en vogn, hvor skulle jeg have den? Hvor skulle jeg have den hen? Fordi så tror jeg, at vi kunne komme hjem i et godt projekt. Det tror jeg i hvert fald. Det er måske sådan noget, man skal få i. 20.000. Og så kan der også købes for ran og blokvåben og... Der skal vinden spares. Det er måske nogen dumme idé. Spørgsmålet er bare så, om det skal stå direkte med sin bugier på jorden, eller om det ikke engang skal have nogen bugier på. Det er lige det. Jeg tænker, det kunne være lidt fedt, hvis den havde bugier på, for så skal man have jo noget kravlet op, i stedet for bare at gå direkte ind i den. Nej, man kan ikke kravle sådan op i den. Og så kan jeg måske bygge nogle stiertræk. Åh nej, nu kører min hjerne rundt ved skøre idéer, helt ærligt. Nå, men det var BA, nu går vi over til BG og ser, hvordan den ser ud herover. Og det her, og det hernede, der er så stor jernbanemuseum, eller jernbaneklub. Det her, det er BG 60-86-29-44-0-10-0. Den er faktisk rimelig flot. Og den slogosvang, der er rimelig flot nu. Hvis der ikke var graffiti på. Men den, skal se, er den rode, der er sådan noget der herovre. Og der er en rode, der er sådan noget, så kan I lige få det så over til scenen, den også. Hvor I kan se, hvordan den eventuelt ser ud indvendig. Wow. Og så går jeg forsigtigt ud igen. Den er lidt flot. Vil du huske det? Der står der også en gammel B-vogn, eller AB-vogn, hvor den for eksempel det var. Bare de der røde vogn, altså ikke? Er der ikke lavet sindssygt mange af dem? Der er lavet, er der lavet sindssygt mange vogn, er det med? I hvert fald en rød afdeling, til vi der var inde og kigge på jernbaneforum eller jernbaneinfo, eller fint det sådan nu hedder. Og der er en lidt smule koldt. Jeg står med fingrene, og det er en lidt smule koldt. Men jeg synes altså, det er en lille smule synd, at de to vogne bare står her. Men nu tænker jeg lige, jeg laver lige hurtigt spørgsmål her til jer. Hvis jeg skulle købe... Nu tænker jeg lige, vi laver lige hurtigt spørgsmål. Hvis jeg skulle købe en af de to vogne her, hvad for en årsag skulle det være? Men i passervognen? Eller skal vi kalde for lidt ja, det er ikke en restaurantvogn, hvad fanden er det? Nå, BG eller BD, hvad synes I? Den røde eller den brune i vognen? 20.000 kroner. Og så går jeg i gang med et renoveringsprojekt. Kunne det ikke være lidt mere, hvis jeg finder med den røde? Den er lidt højere.
Jeg ved det ikke. Det kunne være lidt fedt. Nu er min jakke ikke med skøt der. Ikke nogen, du skøt der. Den lå stadig. Men hey, det virker! Men der låser igen. Jeg ved, det er lidt koldt. Men set udsmændsmæssigt på de her to her, så har den der rimelig meget afkælket farve der. Og den der har rimelig mange ruder, der skal laves. Så den bliver god at sove i til sommer. Og det bliver fucking varmt igen. Den her. Åh, den er sådan okay. Jeg bruger det simpelthen at komme på den anden side af vognen forsigtigt. Og hvis jeg river, så smider dem ud. Eller smider mig tilbage igen. Så kan jeg gerne det. Så kan jeg gerne den på den anden side igen. Okay. Den er rimelig meget billig, og det er den anden også. Så set udsynsmæssigt, så ser den røde vogn faktisk fænder ud herfra med roret, men med graffiti ser den ikke fænder ud. Den her vogn her så også okay ud, men også med graffiti, der står navn logo ud, eller dens vognnavn så ikke særlig godt. Så 20.000 kroner for stykke, det sagde jeg godt nok til en kærlig hånd. Så 20.000 kroner for stykke, men det sagde jeg godt nok til en kærlig hånd for at blive vasket. Hvorfor gik jeg herop? Nu er det bare koldt herop. Jeg tror lige, jeg ser, om jeg kan komme ned igen. Og så se, om jeg kan komme over i bilen og hente mig en dejlig, varm jakke. Så er jeg for ligesom, det er koldt.